Hej, det er Adam Riemann Sandgaard til at præsentere finansiering opgave 6-7. Først vil jeg lige læse opgaven op. Der står læs følgende økonomiredegørelse og vurdering. Det er så fiktivt, hvor der står, det er i forårets løb blevet klart, at der omsider er kommet et mindre økonomisk opsving i Europa. Dette opsving har dog ikke haft samme fart på i Danmark, der både mål på vækst og beskæftigelse halter noget bagefter. Den økonomiske vækst inden for eurozonen er nu på sit højeste niveau inden for de seneste 3 år. Det ser ud til, at de europæiske forbrugere er ved at få optimismen tilbage. Det økonomiske barometer i USA er modsat ved at være på vej nedad, måske nok stå. Der er efterhånden flere og flere tegn på, at et mindre økonomisk opsving lakker mode inden og afløses af fald i huspriser. Og en stigning i arbejdsløsheden, denne udvikling vil i sig selv begrænse størrelsen på det økonomiske opsving i Europa. På baggrund af denne økonomiredegørelse og vurderingen besvares følgende spørgsmål. Og så først er A, som lyder: identificer de forhold i foranstående beskrivelse, der kan tænkes at påvirke det fremtidige renteniveau i eurozonen og i Danmark. Og det jeg så har svaret, det er, at jeg har nogle forskellige punkter. Først skrevet generelt opsving i Europa kan have påvirkning. Så kan der et mindre opsving i Danmark. I USA er det på vej nedad. Og stigende arbejdsløshed. Det er 4 gode punkter, som jeg synes er mere på fremtidige renteniveauet i eurozonen og i Danmark. Spørgsmål B. Det er gør kort rede for, hvorledes hvert af de forhold, der er nævnt under punkt A, vil påvirke renteniveauet i eurozonen og i Danmark. Så først har vi generelt opsving i Europa. Renteniveauet i Danmark er tæt tilknyttet renteniveauet internationalt, altså i euroen. Så hvis der er opsving i EU, vil Danmarks renteniveau følge med. Dog ikke helt præcist, og har haft en lavere vækst, og er derfor lidt efter. Yes. Så er der mindre opsving i Danmark. Så vil jeg sagt, trods det økonomiske opsving i Europa, er Danmark ikke helt med. Danmark er som land af mindre økonomisk betydning end så mange andre. Her skal man altså tage udgangspunkt i, at et land som Tyskland virkelig kan banke økonomien igennem for Europa generelt, og ligger på et niveau, hvor Danmark ikke har en jordisk chance. Så er det så i USA er på vej nedad. USA er en stor handelspartner for Europa. I og med, at USA er på vej ned, vil dette resultere i mindre handel med USA. Og det samme gælder for Danmarks handel med USA. Udover dette kan handelen med USA blive formindsket gennem indsættelsen af Donald J. Trump som præsident i USA. Det er fordi, at Trump vil have større fokus på indlandspolitik og forsøge at mindske handelen med udlandet. Så var en sidste punkt, som hedder stigning i arbejdsløsheden. Stigning i arbejdsløsheden vil gøre, at folk har færre penge ved hånden. Konsekvensen af det vil være, at virksomheder ikke har den samme mængde arbejdskraft. Det vil medføre mindre handel over grænserne. Men det er også ligesom med, at der ikke bare folk generelt har færre penge, men færre folk har penge. Så der er nogen, som slet ikke har nogen penge, så er det samme, som slet ikke har samme antal penge. Og så virksomheden vil så have fået derfor omsat for mindre. Så også C, som hedder vurdere om de nævnte forhold under punkt A samlet set vil påvirke renteniveauet i opadgående eller nedadgående retning i eurozonen og i Danmark. Som nævnt tidligere, så er det et generelt opsving i EU, og Danmarks renteniveau følges med EU. Men Danmark er ikke helt med, men det går den rigtige retning. Så samlet set, så vil EU og Danmark medhjælpe i den opadgående retning. USA er jo en stor handelspartner for Europa, og USA er på vej ned, og det vil også gælde for Danmark. Og det vil være udelukkende en forudsætning på grund af indsættelsen af præsidenten Donald Trump. Alt det sammen med stigning af arbejdsløsheden, så USA med til at forringe i retning af renteniveauet. Så samlet set vil det gå i opadgående retning i eurozonen og i Danmark, da som ovennævnte tidligere, at både EU, USA og Danmark spiller en stor rolle inden for EU's renteniveau. Så var spørgsmål D, som hedder vurdere om Danmark og eurozonen ideelt set kunne have brug for forskellige renteudviklinger eller pengepolitik.
kronens værdi kommer under en markedskurs med op til minus 2,25% for euroen. I forhold til euroen, så kalder man det for en stærk krone. De minus 2,25% er den nedre interventionsgrænse. Hvis kronens værdi kommer over markedskursen med op til 2,25%, kalder man det en svag krone. Hvis den kommer op på de 2,25% eller over det, er det så euro. Man kunne sagtens se for sig, at Danmark og eurozonen kan have forskellige procentsatser. Hvis nu den danske Nationalbank af forskellige årsager har hævet renten til 5% pro anno, samtidig med at renten i eurozonen kun ligger på 2% pro anno, for personer og virksomheder i Danmark har overskudslikviditet, er det en særdeles attraktiv situation, i det man jo får en meget høj forrentning af pengene i Danmark. Samtidig vil personer og virksomheder inden for EU-zonen se en fordel i at placere overskudslikviditeten i Danmark. Interventionsgrænse. Og så var det lige E. ERMII er en aftale, der er bygget op om kursen på 100 euro, som ikke må komme over 762 kroner eller under 729 kroner. Så skal vi kort gøre rede for, hvorledes den forventede renteudvikling vil påvirke ydelsen på henholdsvis et fastforrentet obligationslån og et variabelt forrentet rentetilpasningslån. Renten på både de fastforrentede obligationslån og variable forrentede rentetilpasningslån vil formentlig stadig have en meget lav rente det næste års tid, fordi Danmark stadig kæmper lidt med at få en højere inflation. Men fordi de aftaler med ECB er blevet forlænget med 9 måneder, dog i en lavere grad, vil Danmark samlet set samt en del af EU-landene få en højere inflation. Renterne vil ikke stige med noget, der kommer til at have en stor betydning, før Danmark er bedre stillet økonomisk, og minimum har en inflation på 2% pro anno. Og det var så min besvarelse af opgave 6.7 for finansiering C.